ved 3-3, der kan vi i hvert fald høre herude fra, at fansene giver jer en utrolig god opbakning. Er det noget, I lægger mærke til inde på banen? Ja, jeg synes godt, jeg fornemmer det i dag. Jeg var også straks ved fansene, da vi scorer til 4-3, og da vi vinder kampen, fordi de var mere snede bag. De er ikke for forkælet til at være der for os, selvom at vi underpresterer i anden halvleg og lader Helsingør på skidt vis komme tilbage igen. Så det var noget, vi kunne mærke. Og det er noget, der betyder noget? Selvfølgelig gør det det. Selvfølgelig gør det det. Altså, de løfter os hver eneste gang, at de er på den måde, der var mødt utrolig mange op i dag til kamp mod Helsingør. Og det er vi virkelig taknemmelige for. Laszlo får ikke verdens bedste start, kan vi måske godt sige. Hvad kan I gøre for at hjælpe ham i gang? Nu har han været her en lille uges tid, og så give ham lidt selvtillid. Jamen altså, man kan sige, at jeg tror også, der er lidt nerver på i første kamp, og det er også noget tid siden, han har spillet sidst og sådan nogle ting. Det er en ærgerlig fejl, han laver, men det er måske også en af de få, han laver med hænderne i kampen, kan man sige. Ikke? Og vi henter jo ind igen, vi giver os selv to mål mere inden pausen, der står 3-1, og han har ikke noget at være nervøs for. Han redder os jo også til sidst, kan man sige. Ikke? Så han skal ikke lade sig gå på så meget af den fejl, han laver. Så bare fortsæt. Tak.